DLBR Summax e-rykker. Du har nu mulighed for at modtage e-rykker i DLBR Summax. En e-rykker er en elektronisk rykker på samme måde som en e-faktur. Du finder dem her under e-faktur ved at klikke på e-rykker. Det blå tal over e-faktur indikerer, hvor mange e-rykker du har til at ligge. Du åbner en e-rykker ved at klikke på loop-ikonet. I denne første version af e-rykker er der bare tale om en visning af e-rykkere. Og du skal derfor arkivere, påføre og betale e-rykkeren manuelt. Når du er færdig med e-rykkeren, kan du trykke acceptere, og den forsvinder fra oversigten og den blå markering.